Hej, far. Goddag. Vi har jo fulgt dig fra skærmen, hvor du var alene i Vildmark. Jeg var rigtig stor fan. Noget af det, som vi har åbnet op for her til den her sommer, det er jo, at man kan lave det, der hedder fri teltning i mange flere danske skove. Hvad er det egentlig, man skal kigge efter, når man skal ud og finde et godt sted at slå teltet op? Ja, lige nøjagtigt. Nu er vi blandt nogle nåletræer, der er godt læ blandt, så nogen til gengæld kan bunden være lidt grov at lægge sig på, ikke? Mm. Det kan man jo tænke over, når man skal starte, ikke? Hvor vil jeg gerne have solen ind i smasken, eller vil jeg gerne have lov til at snuse lidt, ikke? Og der kan jeg jo godt lide at sove længe. Specielt når jeg er herude, der sover jeg altid bedst. Kig på skovebunden. Er den skæv, eller er den skrå? Er der myreture? Er der dyre? Ja, det er nok meget rart ikke lige at ligge det lige oven i myreturen, så får man i hvert fald ikke sovet længe måske. Det er nemlig det. De kan godt lide at smage lidt. Men i virkeligheden synes jeg, det vigtige egentlig er at finde ud af, at man kan lide et sted, ikke? Altså, om det er rart at være. Mm. Hvad kiggede du selv efter, da du skulle ud? Altså, der bliver man jo sat af. Først der kiggede jeg jo efter, hvor regner med, at der ikke kommer for meget vand. Fordi det ved jeg er et stort problem, specielt i fjellene. Og der var jeg jo så heldig at ligge på en skråning, hvor jeg kunne styre vandet. Ja, du måtte ud og grave. Så jeg var ude og grave. Det var jeg virkelig. Og det er jo sådan, vi kommer nok ikke til at opleve samme mængde vand på samme tid her, men det er jo det er også noget, der er værd at overveje. Mm. Altså, at man ikke lægger sig i et hul. Ja. Simpelthen ikke. Ja, selvom det kan være rart, og det føles der. Trygt, så kan der altså løbe vand til. Ja. Og der skal ikke meget vand til, at det bliver godt her. Nu sniger vi os ind af. Nu når vi er kommet fri af granskoven, så der er lidt mere vind her. Nu er det de slanke bøgetræer, ikke? Vi går imellem. Ja. Og noget af det, som man jo så skal tænke over i forhold til der, hvor man må lave fritælning, det er jo også, at man ikke fylder så meget i forhold til andres naturoplevelser, så man holder sig lidt væk fra vejen, og man heller ikke ligger i de lysninger, der så er, men altså bliver herinde, hvor der er træer. Så man netop ikke forstyrrer andre. Det var ikke dit store problem, da du var afsted. Nej. Vil du kunne få lidt den samme følelse her også? Altså slå teltet op, selvom velvidende, jo, hvis man går lidt derud af, så ligger vejen, men altså kommer man lidt tæt på den der følelse alligevel? Kan man lege lidt, at man er alene i vildmarken? Ja, sagtens. Det kan man virkelig godt. Og det, der skal ikke så meget til jo, egentlig. Altså, det kræver jo sørme bare, at man tager afsted og måske slukker mobilen, ikke? Ja. Og det kan jo starte med en god tur, hvor man prøver at tage hovedet op og lytte, hvad der kommer ind, ikke? Mm. I stedet for at gå med snuden nede i suttekluden, ikke? Ja, det er altså, der skal sgu ikke så meget til, og jeg synes jo, altså, naturen er fandme også vigtig del af vores sådan, mentale sundhed, ikke? Ja, præcis. Og det tror jeg, endnu flere har fået øjnene op for her under coronakrisen, at noget af det, som egentlig gør en glad og giver nogle af de gode oplevelser, det er jo så faktisk at komme ud og gå en tur og få lidt luft og lidt, altså, få lidt kraft fra naturen på en eller anden måde. Ja. Vi kommer lidt mere i lag igen, kan man mærke. Ja, netop. Men vi har stadig det virkelig dejlige smuk udsigt her. Ikke? Ud til det der moseområde. Ikke? Super lækkert. Og vi kan jo lige kigge op og sige, det er sunde træer, der står over. Ikke? Så der er ikke nogen fare. Så det her er simpelthen the spot? Jeg synes, det her er the spot. Okay. Ja. Men altså, så sætter vi rygsækkene. Ja. Og det lækre ved det her spot, ikke? Det har jeg lige opdaget. Vi har jo faktisk noget skovsyre her, ikke? Ja. Og det var også, det fandt jeg faktisk også op i Norge. Ja, det kan jeg godt huske. Og det kan man jo bare altså plukke og gnaske, hvis man er skidt der. Ja, det er noget klart, så gør. Og det kan man jo lige putte på den medbragte pastasalat, eller på havregrøden om morgenen. Det er så lækkert.